Halløjsa! Mit navn er André, og her på bordet foran mig, der har jeg en æblecider, der står og gærer dig ud af. Og den ser lidt mærkelig ud på toppen. Derfor så tænkte jeg, vi tager lige en video, hvor vi kigger til den, finder ud af, om det er i orden, det der foregår på toppen af der, og så lige tager en status på det. Jeg kan godt forstå, at der er mange, der tænker sådan der, fordi hvis man ikke har prøvet at gære før, du har ikke prøvet at lave cider og frugtvin, du har ikke prøvet at lave øl osv., så relaterer det sig ikke rigtigt til andre ting, man har lavet i køkkenet, og derfor så kan det også være, at det reagerer anderledes, som man er vant til. Og der kan være alle mulige ting, der foregår på toppen der. Noget af det, det skal man ligesom tage med til sin overvejelser. Nogle ting er farlige, men langt det meste er ikke farligt, ikke? Så lad os lige kigge på den her allerførst for at konstatere, om det er i orden, eller om det ikke er i orden. Hvis vi kigger her på toppen, der kan vi se, at der er en masse skum. Og så kan man så se, at skummet har været herop til nogenlunde, hvor at der er noget af det der, det kalder man for hatten, der har ligesom klæbet sig op af her. Det kan også se lidt mærkeligt ud. Men ser din cider sådan her ud, så er alt 100% i orden. Det her, det er bare sådan processen ser ud, når det står og gærer. Boblerne fortæller mig, at der er en udvikling af CO2. Det kan man så også konstatere ved at kigge i selve gærlåsen. Og skummet, det er simpelthen fordi, at der er proteiner i æblemosten, og det er sådan det, der kan få det til at skumme. Så det er faktisk lige præcis, som det skal være her. Hvis man slår op på side 39 i min bog, der har jeg lavet det her billede lige prydet en hel side, så man kan se, hvordan det nogenlunde ser ud, hvis det skulle være endnu voldsommere end det der. Det er faktisk sådan her, den her så ud for et par dage siden. Jeg stiller lige præcis det samme billede, men det er det samme, der står og gærer. Og der er det endnu mere voldsomt her. Og det har jeg taget med, fordi det vil være meget normalt, at man vil tænke, hey, er det her i orden? Men det her, det er fuldstændig i orden. Der er ligesom forskellige ting, der kan være på toppen af sådan en her ting, man står og brygger, som ligesom kan få alarmklokkerne lidt op at ringe. Men det er vigtigt at kunne identificere det, der ligesom er farligt, fra det, som, hvad kan man sige, vi bare lige skal tage med i vores overvejelser. Ikke? Først og fremmest, så de ting, der er på vores fødevare, rester vi har gemt for aftensmad og så videre, som vi har puttet i køleskabet, og som vi opdager nogle uger efter, muk, grønt eller hvidt, eller andre ting på toppen, der ligesom gror, og der ikke helt ser godt ud. Hvis det begynder at komme på toppen af din cider, så er det et dårligt tegn. Man skal huske på, at når man har muk i en væske, ikke? Det gælder også syltetøj osv., så er den muk, man kan se med sit blotte øje, som ligger og flyder rundt oven på toppen, det har faktisk rigtig meget til fælles med et isbjerg. Ikke? Det er faktisk det meste af det, vi ikke kan se, det er det, der er det farligste. Og det er samme sådan noget muk her. Det er lidt på toppen, men det er faktisk bare der, hvor det ligesom hæfter på overfladen, sådan så det kan få en påvirkning af luft. Fordi der skal luft til, før muggen den ligesom kan udvikle sig. Men de største problemer, det er faktisk nede under overfladen. Og derfor, så i sådan et tilfælde der er du i en ulykkelig situation, at du må hælde dine ting ud. Du kan ikke varmebehandle dig ud af problemet, du kan ikke fiske det op med en ske osv. Og det symptom på, at du ikke har været enten god nok til at sterilisere og rengøre osv., eller også så har det noget at gøre med det, som vi snakker om i den foregående video, hvor at vi jo gerne vil gære, og så er den ikke kommet i gang med at gære, og så er den bare begyndt at mugne i stedet for. Det kan være noget, man opdager 2-3 uger efter, man har puttet den på spanden, hvis for eksempel man har brugt en bryggespand, som er det, som ligesom de fleste startsæt går på, som jeg også har set mange gange her på kanalen. Hvor at man ikke kan se gennem den, og så kan man ikke se, at der er mug i. Og der kan faktisk stadig godt være aktivitet i gærlåsen, når sådan noget står og mugner, fordi det er jo også en anden form for aktivitet. Aktiviteten vil nok ikke være lige så hurtig, men for det utrænede og for den uerfarne brygger, der kan det være svært at skelne. Så åbner man spanden, og så er der mug på toppen, og så er løbet kørt. I sådan en glasballon her, der kan man meget hurtigere i forløbet se, at den begynder at mugne, men hvis den først er begyndt at mugne, så er løbet kørt. Alle de der opslag på Facebook, man ser, at man bare lige har givet et opkog, og så bare lige kølet det af og tilsat noget mere gær og kørt videre, det er en uholdbar løsning, som i nogle tilfælde vil føre til, at når man åbner den i sidste ende, at man bare vil blive syg af det. Så
Mug, det er no-go. Skum, det er fint. Så er der så en mellemliggende, hvad hedder det, kategori. Og det er der, hvor at dit bryg bliver inficeret med noget. Det skyldes også dårlig hygiejne, men det er mindre farligt. Hvis vi snakker infektion med det, der hedder kamgær, som er den hyppigste form for infektion, så er det helt ufarligt at drikke, konsumere osv. Det ser man typisk ved, at der ligger sådan et hvidt tåget, filmagtigt lag hen over ens bryg. Det fylder typisk hele overfladen. Og så nogle af de luftbobler, eller de CO2-bobler, der er steget op, de er ligesom blevet fanget i den der film, som så laver sådan nogle små bolde, der ligesom holder noget af den der CO2 inde. Så det er ligesom små ting. Og det er typisk også lidt, overfladen er ikke sådan, den er ikke sådan helt ren og lige. Den er typisk sådan lidt ligesom sådan nogle, hvad kan man sige, sådan nogle fingre, der har været nede i karpet for længe. Sådan lidt rosinfingeragtige. Bare lidt mindre sprækker, ikke? Det er ufarligt. Kamgær er 100% ufarligt. Der er faktisk mange, når de fermenterer grøntsager, decideret arbejder hen imod at få det inficeret med kamgær. Fordi kamgær, det syrner det på en måde. Og det vil faktisk også gå ind og syrne dit bryg her. Det vil ændre smagen. Og om den ændrer det til noget godt eller dårligt, jamen det er jo så op til dig som brygger at finde ud af. Mange, der har surdej stående på bordet, specielt surdej, der er lavet på ren hvedemel, som virkelig har meget næring i sig, de oplever også, at der kan være en infektion med kamgær på toppen. Det, man skal huske på med infektioner med kamgær, det er, at selve flaskningen vil være ustabil, fordi at kamgæren også står og fermenterer lidt. Den står og udvikler lidt CO2, og det vil altså betyde, at du har flasket nogle flasker, der faktisk ikke kan holde sig i flasken så længe. Så det er ikke noget, der ligger op til, at man gemmer det i lang tid. Det ligger op til, at man flasker det, og så drikker man det umiddelbart efter, og ikke ligesom efterlader nogen et sted i et halvt år, eller et helt år, eller flere måneder. Selve holdbarheden på dit bryg, den går også ned ved infektioner med kamgær, og det vil så sige, at de i forvejen ikke kan holde sig særlig længe osv. Lige nu, der har jeg ikke noget bryg, som er inficeret med kamgær. Jeg har kun det, der står lige her. For noget tid siden havde jeg faktisk en eddike, der blev inficeret med kamgær. Hvis det sker igen, så vil jeg lave en video om det, så vi kan se, hvordan det sker. Det sker for selv det bedste af os, så hvis det sker for dig, så er det noget, der ligesom bare er sket, og så tager man ved lære af det, og så husker man at holde det lidt mere rent næste gang. Det, man skal tage med sig, det er, at har du fået et bryg, der er inficeret med kamgær, så skal du sørge for at få toppen væk, og det kan du få væk ved forskellige måder. Det nemmeste måde er nok at lægge et stykke køkkenrulle ovenpå, og så tage den forsigtigt af, så hæfter det på køkkenrullen, men det kan typisk føre til, at du bare inficerer det på noget andet sted for. Så det bedste af det hele, det er bare at lade være med at få rullet rundt for meget i det, og så få tappet fra bunden af. Og så når den kommer ned i niveau lige over hanen, så vil man stoppe og ikke tage det med. Og så er man faktisk held med at få det meste sorteret fra. Men ligesom med det, vi snakker om med muggen, hvor at der jo er meget mug i det, men det kun er lidt, vi kan se, så er det sådan set det samme med kamgæren. Bare fordi du har fjernet overfladen, så har du ikke ligesom er kommet af med den kamgær. Den vil så stadig være i brygget. Brygget vil stadig være inficeret. Du skal også være meget opmærksom på, at dit bryggeudstyr, det skal du virkelig, virkelig være flink til at få desinficeret rigtig, rigtig godt til næste bryg. Har man en gammel bryggespand, specielt dem, der er lavet af plastik, der har mange ridser indeni, så vil noget af den kamgær, noget af den kan ligesom ligge og lure lidt inde i de der riller der. Så hvis du ikke har fået desinficeret dit bryggeudstyr rigtig godt til næste bryg, så vil det også kunne, hvad kan man sige, have risiko for at inficere der. Det jeg plejer at gøre, det er jo, at når jeg har brygget færdigt, så får jeg skyllet min bryggespand af, og så kører jeg den igennem min opvaskemaskine på den varmeste grad her. Den her hedder 70. Det ville være bedre, hvis den kunne hedde 90. Og så får jeg den vasket derind, og så kan man sige, så er det meste af sådan den mikrobiologiske aktivitet slået ned. Men
Det er jo bare sådan så, at den ikke står og lugter til næste gang, jeg skal brygge. Næste gang, jeg skal brygge, så fylder den godt op med noget disinfekt, og så overholder jeg, eller faktisk går ud over den kontakttid, der normalt skulle være med dit produkt. Ikke? Så hvis kontakttiden er ligesom på CIP, hvad hedder det, rensemidlet, der er den kontakttid på 15-60 minutter, så overholder jeg faktisk de fulde 60 minutter, eller måske i virkeligheden en lille smule mere, for at være helt sikker på, at den er helt desinficeret. Og det er jo så her, hvor som glasballoner kommer ind, fordi de er meget, meget nemmere i, når vi snakker desinfektion, at gøre helt rene, fordi at de ikke får ridser på samme måde, og at glasset bare er anderledes end plastik. Ikke? Det var bare sådan en lille bitte, hvad kan man sige, video, der handlede om infektioner i det. Som udgangspunkt, så vil jeg sige, er du i tvivl, så er du ikke i tvivl. Står du med noget, og du ikke har muligheden for at afgøre det, så er det ikke noget, jeg vil anbefale, at du stod og afgjorde selv. Så vil jeg hælde det ud, og så vil jeg komme videre, og så vil jeg lære af det. Nogle gange kan det være rigtig, rigtig svært. Altså har man brugt en weekend med nogle mennesker, man har presset æblemost, man har hygget, så man har lavet det vildeste, og det så går ind og inficerer, så er det jo rigtig, rigtig ærgerligt. Men det er simpelthen bare noget, der sker en gang imellem, og det er, ja, det er bare rigtig, rigtig ærgerligt. Ikke? Men det bedste er, at man bare kommer videre, og så lærer af det. Det værste, der kunne ske, det var, at du gjorde en masse mennesker syge, fordi du var for stolt til at hælde ud i afløbet. Ikke? Tak, fordi du så med, og husk at kigge til dit bryg sådan jævnligt for at se, hvordan det har det. Duft til gærlåsen. Dufter det lækkert og frugtagtigt? Det her, det dufter af sådan en gæret æblemost. Altså det, der kommer op her, åbner selvfølgelig ikke for det, men man kan godt ligesom dufter af sådan lidt noget frisk gærende æblemost, så er det perfekt. Jeg kigger på det, der er noget skum. Jeg kan ikke rigtig se, at der skulle flyde noget rundt. Alt er bare perfekt. Vi ses meget snart.